Hej alle sammen og velkommen til den her video på min kanal. Det er et stykke tid siden, jeg har lagt en video op her på min kanal. Men det er meget svært at finde på videoidéer, så det er derfor. Også fordi jeg ikke har så meget tid på grund af skole. Men det her det er meget længe ventet video, i hvert fald for mig, fordi at lige siden at jeg hørte, at der var den her, så tænkte jeg, selvfølgelig skal jeg lave en video til jer derude med den her ting. Og inden jeg lige viser det her, så må jeg gerne lige gå ned og skrive i kommentarerne, hvad I tror det er. Men det er simpelthen noget, vi skal smage, så jeg prøver lige at finde det frem. Der er 3 forskellige udgaver. Den første. Er I klar? Jeg er så spændt på det her. Er I klar? Den første, det er... ja, det er selvfølgelig alle sammen tips. Det her, det er Anders Hemmingsen. Så den glæder jeg mig til at smage. Med smag af stegt flæsk og sour cream. Så den glæder mig virkelig meget til at smage. Det lyder virkelig spændende. Ja. Så den næste tips, det er Chas og Mikas. Ja. Og den har med smag af grillet kylling. Og det lyder også virkelig lækkert. Den glæder mig også virkelig meget til at prøve. Den ser sådan her ud. Yep. Og den sidste, vi har, det er Morten Münsters tips med smag af chili mayo, og det lyder virkelig spændende. Fordi jeg kan jo godt lide chili mayo, så det glæder mig virkelig til at prøve det her. Og den ser sådan her ud. I må undskylde, hvis der er lidt dårligt lys, men ja, den ser simpelthen sådan her ud. Så lad os prøve at smage. Jeg tænker, at den første, vi skal smage, det er den her, Anders Hemmingsen. Så lad os bare prøve at smage. Wow, den dufter virkelig mærkeligt. Hold nu op. Den duft havde jeg slet ikke forventet. Wow, den ser sådan ud nede i. Hov, sådan her. Wow, lad os prøve at finde en med meget krydderi på. Den her ser god ud. Den ser sådan her ud. Jeps. Så lad os prøve at smage. Til sidst så giver vi den på en skala fra 1 til 10, hvor 10 er selvfølgelig det bedste. Ja, den er okay. Så lad os taste det. Wow! Den dufter godt nok af chili mayo. Altså, jeg lyver ikke engang. Den dufter seriøst af chili mayo. Wow!
Ej, jeg er helt chokeret lige nu. Wow. Det ser sådan her ud nede i. Det er lidt svært at vise jer, hvordan det ser ud nede i, fordi jeg er lidt bange for, at chipsene falder ud. Lad os prøve med meget krydderi på. Den ser sådan her. Jeps. Lad os smage. Ja. Jeg mener, den kan et eller andet, hvis I forstår. Altså, det er en smag, som jeg aldrig har smagt før. Wow. Men de er også stærke. Det er jo selvfølgelig også chili mayo. Men prøv lige at overveje. Ej, de er faktisk sygt gode, dem her. Jeg skal lige prøve en til. Ja. Den er okay. Den er god. Virkelig god. Og det er også bare sådan, altså sådan, den er meget anderledes end mange andre chips. Den er virkelig god. Skal vi ikke bare lige prøve for sjov at smage dem alle sammen igen? Sådan jeg lige kan mærke efter, hvilken der er bedst. Så vi starter lige med Morten Mønsters. God. Chess og Mikas. Altså, jeg synes godt, at Chess og Mikas kunne have fået mere krydderi på, men den er okay. Ja. Og Anders Hemmingsen. Jeg ved ikke. Jeg kommer helt i julehumør af dem her. Okay. Inden jeg lige bedømmer, så skal jeg lige have noget drik. Okay. Så. Altså, de er virkelig gode alle sammen. Det er helt sindssygt. Det her havde jeg overhovedet ikke forventet. Altså, jeg mener det. Jeg svæver. Jeg havde overhovedet ikke forventet, at de skulle smage sådan. Men den er virkelig god. Alle sammen. Men det er også bare sådan, det der er med denne her, det er sådan, altså det er ikke nogen, man bare får lyst til bare sådan lige at sidde og spise. Altså nu har jeg lige lyst til stegt flæsk. Jeg ved ikke helt, om det er så meget mig. Så jeg tror, jeg giver denne her en god, solid 5. plads. 5. plads, det vil jeg sige.
Så står det imellem Chess og Mika og Morten Münster. Chess og Mika, de får en jeg tror faktisk gerne, jeg vil give dem her en god, stabil 7. plads. Ja, 7. plads, det tror jeg vil give dem her. Og så til Morten Münsters. Den får simpelthen en nu da. Jeg tror, jeg giver denne her 9 point. 9 point. Og det betyder simpelthen, at Morten Münsters tips har vundet. I hvert fald efter mig, efter min smag. De er virkelig, virkelig gode, og det er sådan... De er sådan helt specielle. Og jeg kan virkelig godt lide den. Så det er min favorit af alle de her 3. Hvis I har smagt den derude, så skriv lige nede i kommentaren, hvad for en I bedst kunne lide. Og så må I rigtig gerne gå ned og trykke subscribe og like den her video, hvis I kan lide sådan nogle her videoer, og jeg skal lave flere af dem i fremtiden. Og så vil jeg ellers bare sige tak for i dag, og I må have en god vinterferie til jer alle sammen. Så ja, så tænker jeg bare, at vi siger tak for i dag og farvel. Hej hej. Jeg har altså set 48,8% af jer har set min video, men ikke har subscribet. Altså, hvad laver I? Altså, det er jo bare luksusvideoer, I går glip af. Så gå dog lige ned og tryk subscribe. Altså, hvis det var mig, så vil jeg i hvert fald trykke subscribe. Altså, det fatter jeg seriøst ikke. Gå dog ned og tryk subscribe med det samme.